Sankt Hans skoles målmand vil lige sige, hvordan det var at blive passeret i dag, nu har hun holdt buret rent så længe. Værsgo. Jamen, det var da irriterende. Ja, det var irriterende. Ja, og hvad siger du til at blive passet op af nummer 12? Jamen, jeg synes, det er pisse irriterende også, fordi at det der med, at de sådan skal mandsopdækker, det er sådan pisse irriterende. Hvordan var det at spille? Det var sjovt nok, nu var det sidste gang, vi med i år, så det er lidt sørgeligt, men det var fint nok lige at nå til kredsen igen. Ja. Er du før blevet pakket ind? Nå ja, hele sæsonen igen. Okay. Tak for det.